frihedsargumentet er helt væk fra skattedebatten. Hvordan har friheden det egentlig ved, at staten i Danmark krasser op til 72% af danskernes indkomst ind via skat, moms og afgifter? Skidt, men der tales ikke om det. For Danmark domineres, og det tror jeg også Thøger Seidenfaden gør, af den temmelig sejlivede venstreorienterede illusion, at man kan være fri, selvom man kun har råderet over en lille brøkdel af frugten af sit eget arbejde. Gør hvad du vil på lagenerne. Få en gratis abort bagefter. Løb nøgen rundt på stranden. Skyd piercinger i hele ansigtet. Få heroin af din læge. Men din økonomi, den styrer vi. Det er tankegangen i Danmark. Hvis gennemsnitsdanskeren vil tjene 100 kroner til sig selv, så skal han først tjene 33 kroner til sin nabo, som er fyldt 62 og nu modtager efterløn, fordi han ikke gider arbejde mere. Eller han skal tjene de 33 kroner til manden nede på torvet, som er førtidspensionist, fordi han hellere vil være fuld end at arbejde. Eller han skal tjene de 33 kroner til kvinden, som hellere vil modtage kontanthjælp og være hjemmegående end at arbejde. Er det frihed? Nej, det er jo faktisk slaveri. Eneste forskel i forhold til gamle dage er, at slaveriet er blevet effektiviseret. Man har fundet ud af, at slaverne er mere produktive, når de selv må vælge deres arbejde. Men man har beholdt retten til at indkassere arbejdets udbytte, så andre kan holde fri for pengene. Og her tror jeg også, vi er fremme ved den største trussel mod friheden i dag. Det er demokratismen. Den tanke, at bare fordi et flertal mener, at det er i orden at begrænse andre folks frihed, så er det også i orden. Og man behøver sådan set ikke at argumentere for det. Jeg synes, at demokratismen er en tendens i tiden. Den kommer til udtryk, når man spørger, hvorfor er det i orden at forbyde rygning på caféer? Svaret lyder, fordi et flertal ikke længere ryger. Man kan også spørge, hvorfor er det i orden at have en statskirke? Fordi flertallet af danskere er medlem. Eller man kan spørge, hvorfor er det i orden at opkræve op til 72% i skat? Svaret er, fordi flertallet synes det, og i øvrigt lever af pengene. Det er den klassiske med de to ulve og et får, der stemmer om, hvad der skal spises. Hvis vi har en person A, som vælger at sidde hjemme foran computeren eller fjernsynet og dagdrive dagen lang, og så har en person B, som vælger at gå ud og yde et eller andet, arbejde hårdt, risikere sin formue, tage lån i huset osv. Er der så nogen her, er du, Thøger, i tvivl om, at denne person på en eller anden måde har gjort sig fortjent til den gevinst, som vedkommende får ud af at yde meget mere end ham, der sidder i sofaen? Altså med hvilken ret skulle man sige, at alle mulige andre end netop den person, som yder den her indsats, som vi må være enige om, bliver ydet, at alle mulige andre har mere ret til hans penge end ham? Hvor er det kommer fra, det? Altså, hvordan har staten fået ret til at opkræve de penge? Har staten ydet en masse for at skabe den produktion, som ligger bagved? Har politikerne, har flertallet? Nej, det har de jo ikke. Vi kan ikke komme udenom, at der er en person, som har ydet en konkret indsats. Og andre mennesker har ikke ydet den indsats. Og bør han så ikke have pengene så? Hvis du har Nordkorea eller Sovjetunionen, og man der har ret til at få sygebehandling, når man er syg, mens man ikke har det i Singapore for eksempel, vil det så sige, at dem i Nordkorea eller Sovjetunionen, de i virkeligheden på en eller anden måde er mere frie end dem i Singapore? Fordi de ikke har den udfoldelsesmulighed, de kan få gratis sundhed. Eller uddannelse, eller hvad som helst. Jeg synes, man bliver nødt til at definere friheden som dette at have lov til at være i fred for andre. At være i fred for, at nogen kommer og siger, hvis du ikke gør, som jeg vil have dig til at gøre, så sker der noget stygt med dig. Og hvis du ikke accepterer den frihedsdefinition, så synes jeg ikke rigtigt, der er nogen grænser for, hvilket samfund du er villig til at acceptere. Vi har diskussioner også for øjeblikket omkring Cuba, som har et eller andet 50-års jubilæum, så vidt jeg husker. Man siger, jamen ja, det kan godt være, at folk ikke er så frie i Cuba. Men til gengæld har de adgang til
et virkelig godt sundhedssystem, hævdes det. Og frihed for alle, uddannelse for alle. Så det opvejer på en eller anden måde. Altså, de lever i et socialistisk helvede, men de har udfoldelsesmuligheder.